Velkommen hos NJ Automobiler i Kastrup. Hos NJ forhandler vi kun kvalitetsbiler. Med 22 års erfaring er vi specialister, når det kommer til at håndplukke eksklusive kvalitetsbiler til vores kunder. Vi kan tilfredsstille den mest kredsende kunde, hvad angår udstyrsniveau, stand og specielle ønsker. Vi specialiserer os i kvalitetsbiler, hvor køreklæde og design går op i en højere enhed. Med vores internationale netværk blandt nogle af de største forhandlere, tør vi godt stå inde for hver eneste bil, vi sælger. Alle vores mekanikere har gennemgået særlige uddannelsesforløb og kurser for at kunne udføre komplekse reparationer og servicering af vores biler. Vi er stolte af vores multibrand serviceværksted, der er et af Nordeuropas mest avancerede værksteder med det allernyeste inden for udstyr og kompleks elektronik. Hvis du er på udkig efter en kvalitetsbil, så skal du besøge vores eksklusive showroom, hvor bilerne præsenteres i de rammer, de fortjener. NJ Automobiler. Fra drømme til virkelighed allerede i dag.